Fuck for nederen. Ja, men vi er i gang. Jeg er SketchUp, og jeg vælger min Pokémon. Pokémon, jeg vælger dig. Kom blad. Kom blad. Du skal ikke tue ind på mig. Det gør jeg heller ikke. Man kan ikke se dit ansigt. Blad, Det kan man ikke. Jeg gider ikke, når dit ansigt vil. Dit ansigt er ikke med på den. Blad venter. Er Trines ansigt med på den? Nej. Rocket. Pokémon, jeg vælger dig. Hvad vælger du for en Pokémon? Jeg valgte blad. The Rock, kom nu bare videre. Ja. Okay. Ja. Blad. Nu skal du blade den anden. Blad. Du har ikke undret, du ikke har set blade endnu. Blad. Blad. Stik kram. Ej, kan I ikke holde den inden for en ramme? Jo. Bare så er der bare kamera, mand. Det er smukt. Lægger den navle. Med min næse. Se den grunde øjne, jeg har. 50 point ekstra. 100 point ekstra. Nej, ikke 100 point. Det er noget andet. Som om du slår mig med sådan noget vandlort. Det er da godt. Det er ikke noget. Glade skal jeg være. Det er det, vi får mange på. Okay. Pokémon-bladet, brug næsetrækket. Og du skal stå stille, mens du bruger næsetrækket. Du skal bruge det stille, mens du bruger næsetrækket. Jeg brækker en navle. Næsetrækket. Det gør ondt. Næsetrækket gør ondt på dig. Du dør nu. Jeg har lige lavet en hul i din mand. Hvad kan et blad så gøre? Jeg vender mit blad til dig. Så du bliver jordens næste, bliver nødt til at hoppe. Og undvige det. Okay, du vil heller ikke flyve. Du kan bare blade, kan hoppe højt, jo. Du får dem til lige hovedet. Au! Ja! Victory!